Vi kører videre med vores vælgermøder. I dag er vi Asiat og velkommen. Her i Asiat forsamlingshus står vi sammen med kandidaterne fra alle partier, og der er en løsgænger. Vælgerne har sat sig, og kandidaterne står klar. Velkommen til alle. Nunatsinni kommunit inukinnersaanni qinersisartut apeqqutissat unnummut aallakaatittinissatsinni sammissuut. I et af landets mindst befolkede er der mulighed for vælgernes spørg ind til politikerne og kandidaterne. Velkommen. Andreas står her og skal hjælpe til med spørgsmål fra borgerne, og hvis I har nogle spørgsmål, kære borgere, så tager I bare op til Andreas, og vi kommer til at køre denne her valgkampagne live, og jeg skal bede jer om at opføre jer ordentligt og respektere hinanden. Kan jeg lige nævne til de danske lyttere og seere, at der er simultantolkning på KNR2. Før vi går videre til spørgsmålet, så er der mulighed for 1 minut intro plus løsgængeren. Først er det demokraterne. Værsgo. Hej, mit navn er Simia Heilmann. Jeg er fra jeg har sammen med Inger Jeremiasen i dag. Vi står her på baggrunden af demokraterne til denne her kommunevalg. Vi står frem som unge, friske ansigter og hjerner og har de bedste målsætninger i forhold til uddannelse. Har vi en meget klar politik og i forhold til erhvervet, og vi tror på, at hvis der er bedre muligheder for hver enkelt individ, så kan denne også udvikle sig allerbedst. Vi glæder os til denne her debat i aften. Tak. Ja. Næste. Ja. Ole Inusutto Frederiksen. Vi er på vegne af Siumuts kandidater på 11 personer. Vi står alle sammen klar til at give en skala. Kommunalbestyrelserne og bygdebestyrelserne er en del af den måde, vi styrer et land, og vi kan ikke undvære overvågne kandidater, og vi vil meget gerne gøre hverdagen lettere og lette vilkårene for alle borgere. Siumut vil arbejde for, at erhvervslivet fremmes på bedste vilkår, og ikke mindst i forhold til byggeriet, så står Siumut klar til at stå i spidsen, og vi har kandidater i alle kommuner. Det var så det minut. Næste i rækken. Kære borgere, seere og alle, der lytter med i radioen, velkommen til jer alle. Vi i Rirtalik fra Inuit Ataqatigiit har vi 18 kandidater. Vi har været med til at bane nye veje inden for politik, og vi vil meget gerne arbejde med en realistisk tilgang til politik, og ikke mindst til nye innovative områder. Og det er også et vigtigt område, som skal videreudvikles, og nogle af de ting, som vi vil arbejde videre med, så vil vi meget gerne samarbejde med jer vælgere og arbejde for kommunen efter valget.
I kan følge med i de forskellige klip, som vi også har online. Det var så det minut. Tak. Fra Inuit Ataqatigiit så videre til Atassut. Tak, kære vælgere, ærede borgere og førstegangsvælgerne fra Atassut har vi et ordsprog, at mennesket skal være kernen i alt arbejdet, som vi udfører. Vi vil meget gerne fremme levevilkår, og vi synes, at det er vigtigere end selvstændighed. Det er vigtigere, at vi fokuserer på sundhed og velfærd. Vi vil formindske topstyring. Borgerservice skal forbedres i alle områder i byer og bygder, og administrationen skal slankes. Vi vil meget gerne danne grundlag for et rigtig godt samarbejde og arbejdsgrundlag. Tak. Efter Atassut, så er det Nalrak. Værsgo. Ja, tak. Kære borgere, vores kerne er familien og det enkelte individ og sammenhold og mennesket i centrum. Vi har kernemålsætninger, respekt, samarbejde. Vores område er, at der skal være tryghed, og der skal være udvikling i samfundet. Nalrak mener, at det er utrolig vigtigt, at man har løbende høringer blandt borgere for at høre, hvad det er for nogle temaer og emner, der skal prioriteres. Efter vi har været imod nogle punkter, så vil vi ikke begynde at vende om og sige, at vi så alligevel siger ja. Vi har plads til alle i vores parti og i vores samfund. Det var så det minut. Tak til Nalrak. Og så fra Nalrak til løsgængeren. Ja, mit navn er Martin Brandt. Jeg står frem som løsgænger, som enkeltkandidat, og jeg håber, at borgere og I vil udvise forståelse, og at jeg får en stor vælgertilslutning. Jeg vil meget gerne, at Reykjavik Kommune skal være aktiv og skal videreudvikles, og ja, det var det, jeg havde indtil videre. Jeg er et godt valg til jer alle. Tak. Og vi siger tak til Martin Brandt, løsgænger. Det var så partiernes 1 minuts indledning. Og så går vi videre til det primære, som aftenen skal handle om, og det er spørgsmål fra borgerne. Der er en fra Kangaatsiaq, Susie Geisler Petersen, som har sendt nogle spørgsmål. Det er i forhold til arbejdspladser. Hvem har styrke og energi til at etablere flere arbejdspladser? Der er børn og unge, der har brug for bedre levevilkår, og derfor er der også en del forældre, der har brug for arbejdspladser. Ressourcerne, fisk med mere, er ligesom forsvundet lige i den her periode, og livet er indimellem meget tungt til hverdag her i Kangaatsiaq. I Kangaatsiaq er der 534 borgere, og så er der 26 arbejdssøgende. Susie har været inde på, at det har været svært at fange ressourcer i naturen på grund af nogle ændringer i naturen. Og spørgsmålet var, hvem har energi og styrke til at
etablere arbejdspladser. Demokrati. Først var det demokraterne. Tak, Susie, for spørgsmålet. Jeg mener, at det er utrolig vigtigt, at kommunen er opmærksom på netop det område, at der er 4 byer og 8 bygder. At alle de områder skal man have klarlagt, hvad det er for nogle ressourcer, der er. For eksempel i Kangertiaq er der fiskeri og fangst. I Qeqertaqsuaq er der turisme. I Asiat er det en uddannelsesby, og det mener jeg, at vi som en kommune skal være opmærksom på, og hvis vi kan se, at der er nogle mangler, og hvor der er nogle områder, der skal styrkes, altså som der er blevet sagt her i indslaget. Ja, der var jo for eksempel i en af byerne, hvor stor en vilje der er til at samarbejde, og for at ligesom være med til at ligesom hjælpe hinanden, hvor de hjælper hinanden i en butik borgere imellem. Så derfor er det utrolig vigtigt, at der bliver etableret, og det skal gøres attraktivt at starte nye erhvervslinjer. Hvordan? Jamen altså, det er netop det, jeg kommer ind på. Det er det, jeg gerne vil høre. Hvad er det, borgerne gerne vil høre? De kender jo selv hver især deres egen by, og det skal være ud fra deres betragtninger, at det skal videreudvikles. Siumut har markeret sig. Ja, altså, jeg tager lige det sidste med, fordi for et øjeblik siden, så var det 1 minut, det var som om, at det bare gled hurtigere. Altså, Siumut vil meget gerne være med til at overholde de internationale rettigheder, også i forhold til borgerinddragelse og valg og godt valg. Ja, man kan ikke komme udenom, at i de forskellige regioner, så er der ressourcer og dyreliv, som vi alle har i overflod i nogle områder, at det er utrolig vigtigt, at vi planlægger det og har nogle retningslinjer. Og det her er det utrolig vigtigt, at kommunen også er fødselshjælper i forhold til de nye områder inden for erhvervet, og i forhold til, at det her skal køre videre, så er det utrolig vigtigt, at kommunerne gøres mere ansvarlige for at være med til at være fødselshjælper. Altså i forhold til Kangertiaq, så er der en planlægning, der er ved at komme. Der er ved at blive etableret en indhandlingssted i forhold til hellefisk, og det vil selvfølgelig afhjælpe de områder, som Susie her efterlyser. Og uden tvivl nu, hvor fiskeressourcerne ligesom er i en periode, hvor de er forsvundet, så vil det gavne erhvervslivet med en fiskefabrik. Hvad vil I så gøre i forhold til, hvad det er for nogle nye erhvervslinjer, der kan etableres? Jamen altså, vi som medborgere har et kæmpe stort medansvar. Vi har et medansvar i forhold til, at vi skal være med til at danne vores hverdag, infrastruktur med mere. Vi har rigtig mange muligheder, som vi er blinde over for. Qeqertaqsuaq, Nasutor er en del af vores kommune, og hvis det er, at der skal være trofæjagt med mere, så er der også mulighed for det. Jamen, her er der taler om, i forhold til Kangertiaq, så er der jo 26 arbejdsledige. Hvad vil I gøre for, at de 26 går retur? Altså, jeg forstod det ikke rigtigt. Altså, de 26 arbejdsledige, der er registreret, og det tal skal dale. Hvordan kan man så etablere erhverv i Kangertiaq? Altså, de 26 arbejdsledige, som du var inde på, det er uden tvivl, at de også kan få noget beskæftigelse, og måske har vi brug for flere hænder i forhold til den kommende indhandlingsfabrik i Kangertiaq. Hvis vi tænker på de flere tusind tons, der her taler om, så vil de 26 arbejdsledige slet ikke være nok af en arbejdskraft til at gå i gang med at færdiggøre de områder. Ja, og det er altså nogle af de ting. Ja, her det skal man tænke på, hvad det er for. Kan du sige noget specifikt, hvad det er for nogle varige arbejdspladser, der kan etableres i Kangertiaq? Jamen, turisme kan man komme ind på. Okay, tak.
Og det var så Siumuts bemærkninger, så det er det slut. Ja, tak. Og tak til spørgeren. Vi går til valg på fra det slut for at udvikle erhvervslivet, for at give danne et grundlag for, at det område kan videreudvikles. Og hvis vi tænker på Kangertier, så er der nogle områder, der skal videreudvikles, og det er også rigtig dejligt at se, at der er nogle initiativer, der er ved at blive implementeret. Og vi skal fra det slut også gøre opmærksom på, at vi meget gerne vil være med til, at turismen i Kangertier bliver udviklet. Der er rigtig mange gode muligheder. Der er rigtig mange erhvervsområder i forhold til, at man kan have nogle aktiviteter med rajak, eller der er også tang og havdyr. Der er rigtig mange områder, der kan videreudvikles. Jamen altså, de områder, som du var inde på, hvordan vil du selv fokusere på det? Hvordan vil du realisere den? Der er en business council, der er blevet etableret, og det er et område, der skal være med til at videreudvikle erhvervet. Og det er selvfølgelig noget politisk. Via politiske kræfter, der skal etableres, og i samarbejde med borgerne, hvor man skal kigge på, hvad det er for nogle direkte, eller hvor man skal kigge på nogle varige arbejdspladser, der kan etableres også i fremtiden. Ja, det var så det slut. Inuit Ataqatigiit, værsgo. Ja. I forhold til varige arbejdspladser, hvad kunne I så være med til at nævne? Ja, også tak til at det slut. Det er korrekt, at og i vores kommune, som der har været stor mangel på i forhold til nye erhvervstiltag, så har vi etableret Business Council netop for at få de her erhvervsområder til at køre. Det kan være inden for eksisterende erhverv, eller det kan være andre erhvervstiltag. Det er også utrolig vigtigt, at man har nogle konsulenter, der kan være med til at give rådgivning i forhold til varige arbejdspladser, som skal vare rigtig, rigtig længe i mange år i fremtiden. Og det er selvfølgelig også rigtigt, at Kangertier er en lille bitte by, og det har også været i rigtig mange år været dalende og stigende arbejdsledighed, der er registreret. Derfor er det utrolig vigtigt for Inuit Ataqatigiit, at den fabrik i Kangertier, som har stået stille godt nok længe, også selvom der har været en del arbejdskræfter, der har været inde og arbejde med for at få det til at køre rundt, så er der cirka omkring det område, så har vi også været med til at give 7.000 tons, eller lagt op til, at der skal være 7.000 tons kvoter. Jamen altså, er det så via den fiskefabrik, at der skal være varige arbejdspladser? Ja, i forhold til indhandlingen. Og hvis kvoten bliver forhøjet, så vil fabrikken også køre mere kontinuerligt. Der er også unge mennesker, der har børn, der er også arbejdspladser, der meget gerne vil have en kontinuitet. Og derfor er der også de 5.000 tons, der er lagt op til kvote, så kunne man også etablere nye arbejdspladser, også om sommeren. Det vil sige året rundt, der vil der være rigtig stor aktivitet. Ja, altså, ja, men hvis jeg kan spørge således, at hvad vil I gøre for, at der skal etableres varige arbejdspladser? Hvad vil I gøre? Tak til spørgeren. Ja, det er kun i Kangertier, de her forhold er gældende. Borgerne har brug for ansættelser inden for kommunen. Det vil sige, undskyld. Jamen, lad os lige fokusere på Kangertier. Ja, vi tænker på alle borgere. For eksempel, hvis vi tager et eksempel, vi
Der kan indhandles torsk til 6 kroner, og så bliver den videre solgt til 120 kroner i Danmark per kilo. Hvordan kan det være, at vi her i vores omgivelser og vores miljø, som vi kan fange til hverdag, altså, jamen hvis du bliver valgt ind som politiker, og så i forhold til hellefisk, hvis du så vil arbejde for, at indhandlingsprisen af hellefisk skal forhøjes, er det det, du siger? Nej, vi er nødt til at være med til at etablere erhvervstiltag, således at alle, der er arbejdsdygtige, har mulighed for beskæftigelse, og det kunne man gøre. Nej, man skal absolut etablere arbejdspladser. Ja. Susis spørgsmål gik ud på, hvordan og på hvilke tiltag, der kan etableres arbejdspladser i Kangaatsiaq. Så siger vi tak til Naleraq, og så går vi videre til løsgængeren. Jeg vil meget gerne arbejde for, at der er en klub for voksne, som er aktiv, sådan så at der også er turneringer, sådan så at det kan regne med, og dermed vil der også være noget beskæftigelse også i Kangaatsiaq. Klubben kunne have et kontor i Kangaatsiaq, og der kunne være et køkken. Det vil jeg meget gerne være med til at etablere. Der kan være nogle overnatningsmuligheder, måske 6 personer. Det kunne jo være været, det pludselig var dårligt, og så var det måske en meget lang vej at komme hjem samme dag, og så kunne man overnatte, og det vil så også skabe indtægter og indkomster for kommunen alt i alt, og derfor så glæder jeg mig til og ønsker inderligt, at der bliver en klub for voksne, også i forhold til bygderne. Der skal der være forbrændingsanlæg. Ja, men i Kangaatsiaq, vi taler om Kangaatsiaq nu, og arbejdspladser, varige arbejdspladser. Hvis det er, at du bliver valgt ind til som kommunalbestyrelsesmedlem. Ja, det er de 2 ting, jeg meget gerne vil gå ind og arbejde for. Det er en klub for voksne og forbrændingsanlæg. Det er meget kort, jeg kan sige, og jeg håber, I vil vælge mig, og der vil være stor vælgertilslutning, for det er de 2 områder, som jeg mener kan skabe beskæftigelse. Ja, det var så det første spørgsmål, og som vi ved også, der er også vælgere, der er til stede her. Og så er der mulighed for, en af borgerne kan stille et spørgsmål. Andreas, hvad er spørgsmålet? Dorte har været inde og spørge i forhold til nogle traumatiske oplevelser, hvordan man kan blive hjulpet efter de her meget traumatiske oplevelser. I november 28. for nogle år siden, der havde vi nogle meget traumatiske oplevelser. Vi mistede vores barnebarn, og dette barnebarn blev ikke fundet efter en eftersøgning. Og i 2019 i februar, 3. februar, blev det fundet, og så derefter så var der selvfølgelig mulighed for, at vi fik noget kriseberedskab, men det er ikke blevet afsluttet. Vi har henvendt os gang på gang, men der er ikke nogen, der vil tage imod os. Så har jeg henvendt mig til min arbejdsplads for at få mulighed for at tale med en psykolog, og der fik jeg heller ikke noget ud af det. Den dag i dag har jeg ikke haft nogle samtaler, som er så utrolig vigtige i forhold til en trauma, som man også desværre gennemgår. Og når det er så traumatisk, og det er så hårdt for en person, hvorfor har vi ikke mulighed for at tale med en psykolog? Det har vi brug for. Hvad vil I gøre for at arbejde hen imod, at det kan lade sig gøre?
Ja, vi forstod det sådan, at de personer, som har oplevet traumatiske oplevelser, de har det meget hårdt, fordi at selvom de har brug for nogle samtaler, så er det ikke muligt at få de her samtaler igennem, fordi der ikke er uddannet personale til det. Vi har forstået her, at i forhold til kommunen, så bliver spørgsmålet, hvordan kan man finde en løsning? Tak for spørgsmålet. Vores kerneområder er mennesket og familien. Jeg kan sige, at vi har forskellige muligheder, der rammer væk. Det har vi indtil videre. Og sådan som tingene er i dag, så har vi brug for, at der inden for kommunen bliver ansat en uddannet psykolog. Vil du fra Naleraq arbejde for, hvis du bliver medlem af kommunalbestyrelsen? Ja, jeg vil gerne bane vej for, at det kan lade sig gøre, ja. Den næste, der har ordet, er Inuit Ataqatigiit. Der er her talt om, at der er store mangler på hjælp, man kan hente. I har været i kommunalbestyrelsen indtil videre. Hvad har I at sige til det? Ja, det er selvfølgelig beklageligt, at man har de her traumatiske oplevelser, og man ikke har fået hjælp. Det er en skævhed inden for kommunen, og vi er godt klar over, at sociale området inden for kommunen har der været nogle gevaldige udfordringer i forhold til uddannet personale, som er essentielle i forhold til arbejde, der skal udføres. Og det har vi stadigvæk brug for, også i forhold til psykologer. Der skal der selvfølgelig gøres nogle, der har vi haft nogle indvirkning på, at det kan ændres til det bedre. Vi har haft nogle dialoger og samarbejde omkring videreudvikling, således at hvis det er, der har været nogle traumatiske oplevelser, så kan der i samarbejde internt i kommunen have et rejsehold, der kan være ude og hjælpe til. Men det er altså ikke nok med kun et rejsehold. Det er utrolig vigtigt, at vi har uddannet personale. Og de uddannede personale, de har mulighed for at løfte mange af de opgaver, men det er også utrolig vigtigt, at de uddannede personale også får noget supervision, for det er utrolig vigtigt, at psykologer med mere også er til stede ved flere forskellige bosteder. Hvor realistisk er det? For at komme over, at vi har brug for en uddannet psykolog, så er vi nødt til at gøre det således, at fordi vi ikke har så mange penge at rute rundt med, så er der nogle ting, som vi ligesom er nødt til at sætte ikke prioritere, og således at der måske er nogle livstrivselsbehov, så er det utrolig vigtigt, at der her også i forhold til personer, der oplever traumatiske oplevelser, at de så også prioriteres. Det er utrolig vigtigt, og det er noget, som der skal prioriteres politisk, og det vil vi arbejde for bliver genoptaget, sådan så at der er forskellige specielle arbejdsområder, som bliver løftet med personale, uddannet personale. Det er utrolig ærgerligt, at det her er sket, og der er selvfølgelig også klageinstanser, hvor der er mulighed for at klage i forhold til de områder. Men altså, jeg ved, at alle partier her meget gerne vil samarbejde omkring at løfte de områder. Tak til Inuit Ataqatigiit Siumut. Hvad vil I gøre i forhold til emnet? Hvis de personer, der oplever traumatiske oplevelser, hvad vil I gøre for, at de får hjælp, straks hjælp? Ja, tak for spørgsmålet. Og som man siger, så er det jo utrolig ærgerligt, at der sker sådan nogle pludselige forfærdelige ting og oplevelser.
Vi er godt klar over, at i dag også i de forskellige partier, som har haft bestyrelsesmedlemmer inde og arbejde herop til denne valgkamp. Hvis det er, at vi får mulighed for at stå i spidsen, så vil vi meget gerne stå i spidsen igen i forhold til socialområdet og udvalg og personer, der skal sidde i de forskellige udvalg. Altså det der her, altså vil I så arbejde, altså du har nogle spørgsmål, så lad mig lige gøre det færdigt, så indimellem, så de svar, de forsvinder bare uden, hvis man ikke får lov til at snakke færdigt. I de forskellige uddannelsesområder, for eksempel i Nueli, kan vi tage som et eksempel. Hvis det er, at man kun arbejder med overfladen, så kan det jo senere komme tilbage og blive et større område, der skal bruges mange kræfter på. Altså det er utrolig vigtigt, at der bliver ydet hjælp til de, der har brug for hjælp. Hvad vil I hos demokraterne gøre for det videre arbejde i forhold til kommunikation, i forhold til en uddannet psykolog, hvis der skal være flere af dem, og ud fra de spørgsmål, der fremkom fra borgeren, hvad vil I så gøre for at forbedre forholdene? Først og fremmest vil jeg meget gerne give min medfølelse til borgerne. Det er virkelig ulykkeligt, at de har gennemlevet den oplevelse. Jeg vil sige for det første, at vores målsætninger fra 2017, så er vores målsætning stadigvæk den dag i dag, at borgere skal have de bedste levevilkår. Vi kan jo se i dag, at det virkelig passer, at borgerne ikke får den hjælp og grundlag for et godt levevilkår. Jeg synes, det er utroligt vigtigt her at vide og se, hvad det er for nogle behov, der er fra borgerne. Og når vi kan se, at der er så stort et behov. Tidligere så har vi jo haft et tabu, hvor vi ikke havde snakket om de her traumatiske ting, og så sætter de sig i kroppen, og så kan det ende med, at man ikke kan varetage sit arbejde. Og det, man kalder som kriseberedskab, det skal vi selvfølgelig få op at køre. Og fordi vi ikke har psykologer nok, så er vi nødt til at give de personalet nogle gode redskaber til også at være med til at løfte de her områder. Og hvis jeg bliver folkevalgt politiker, så vil jeg være med til at arbejde for det. Hvad kan man gøre for de her personale, siger du? Altså, de her personale, de kan være, hvis ikke de er psykoterapeuter, hvad kan vi så gøre for, at de får nogle redskaber, sådan at de kan videregive nogle redskaber? Jeg er jo ikke selv psykolog, for eksempel, men hvis jeg bliver folkevalgt kommunalbestyrelsesmedlem, så vil jeg som politiker sige, at de personer, som oplever de her traumatiske ting, og hvis vi skal hjælpe dem på bedste vis, så er vi nødt til politisk også at samarbejde for at opnå de resultater. Tak til demokraterne. Og det er hvad vil I gøre? Det er utrolig vigtigt, at hjælpen også styrkes. Min største medfølelse, og jeg er rigtig ked af, at det arbejde ikke er blevet færdiggjort i forhold til de tilfælde. I Atassut, der har vi i denne valgperiode også siddet med, og vi tager et medansvar. Bygningen til vi er ved at færdiggøre en bygning, hvor der kan ydes straks hjælp. Misi har en psykolog, der er ansat, som skal varetage folkeskolen. Men psykologen sidder alene, så der er sikkert nok at lave. Og hvor hurtigt vil I så gøre noget for at de her ting? Altså, jeg mener, at det her i forhold til den næste valgperiode, så er vi nødt til at gøre det hurtigst muligt at få gjort nogle tiltag. Og fordi at vores kommune er
vidt strækt, så er der rigtig mange opgaver, der også skal varetages. Kommuneqeqertalik er nødt til også at have vores egne ressourcer, som skal være et rejsehold, både til de forskellige byer, men også bygder og bosteder. Sundhedsvæsenet, politiet med mere. Vi er nødt til at have en dialog med dem for ligesom at finde en løsning på en strakshjælp, der skal ydes, og kriseberedskabet i forhold til store hændelser. Tak til det. Nu skal jeg værsgo. Hvad vil du gøre for ligesom at få gjort nogle tiltag inden for kriseberedskab eller krisehjælp? Jamen, hvis det er kommuneqeqertalik, der skal varetage det, så er vi nødt til at ansætte flere, som kan varetage netop de her områder. Og jeg mener, at jeg kan være meget enig i for eksempel nogle af de andre partiers ytringer. Jeg har også selv oplevet nogle meget traumatiske oplevelser, og så jeg håber selvfølgelig, at det kan opnås, at der bliver ansat en psykolog. Det er ganske kort bemærkning. Tak. Tak. Og nu går vi videre til et andet spørgsmål. Andreas er en af vælgerne, der har været henne med et spørgsmål. Ja, bliver til klassen i forhold til folkeskolen og madordning i folkeskolen til eleverne. Hvem vil arbejde for, at der i folkeskolen er varm mad til eleverne under frokostpausen, uden at man fratager forældrene deres ansvar? For eksempel kan jeg tage et eksempel, at når man befinder sig i en folkeskole, så kan man jo se, at der er rigtig mange unge mennesker, der spiser i de forskellige steder, og i så forhold til tobaksforbrug, og så begynder de unge mennesker måske også at blive fristet og afprøve tobak, og så er der også børn i børneinstitutioner, som også har brug for en kærlig hånd. Hvem vil arbejde for, at der er skolemad til eleverne? I Nuuk er det gældende. Det ved jeg, at det er til stor gavn og glæde til for folkeskoleelever. Hvem vil gøre det samme her? Ganske klart og tydeligt spørgsmål. Hvem vil arbejde for, at skoleelever får varm mad under frokostpausen? Tak for spørgsmålet. Først løsgængeren. Ja, tak for spørgsmålet. Ja, det er korrekt, at det er utrolig vigtigt, at jeg vil meget gerne være med til, at skoleelever får mad i skolen. De behøver ikke at betale for det. Når den klub så kommer op og kører, så kan de stå for det. Og når de her børn har nogle lektier, så kan de også befinde sig i det samme klubhus for voksne. Og der skal ikke være nogen udgifter for børnenes forældre, for børnene er vores fremtid. Det var min korte bemærkning. Tak. Fra løsgængeren til Naleraq. Hvad vil I opnå, at der bliver nogle madordninger til folkeskolen? Ja, helt sikkert. Det var netop nogle af de her områder, som jeg har været med til, at der er nogle meninger om. Ja, for eksempel så er der jo behov for det blandt borgerne. Ja, for eksempel, jeg har 7 børn. Jeg er far til 7 børn. Ja, der er meget stort behov fra vores side til, at folkeskoleelever får mad i skolen. Hvad vil I så gøre for at opnå det? Når vi så bliver folkevalgt i kommunalbestyrelsen, så vil vi indefra arbejde for at opnå det, og det skal vi nok få realiseret. Tak til Naleraq. Demokraterne. Hvad vil I gøre for at opnå netop det her?
Det er utrolig vigtigt, at børn de ikke er sultne. Hvis ansvar er det, det er forældrenes ansvar. Vi har som forældre ansvar for, at vores børn får nogle madpakker med. Det er de tankebaner, der skal indføres. Hvis vi taler om, at vi vil være selvstændige, og vi vil bane vej for det, så må vi som forældre også gøre noget for at forbedre forholdene. For eksempel i Kamerafik, så er der allerede mulighed for de børn, der er sultne, at de kan få noget mad. Varm mad i folkeskolen. Hvad mener du om det? Jeg vil sige, at det er Jeg mener, at det er forældrenes ansvar, at børnene ikke er sultne, og de har en madpakke. Længere er den ikke. Siumut. Ansvaret ligger hos skolen og bestyrelsen i skolen, men vi vil selvfølgelig meget gerne være med til at arbejde hen imod, hvordan vi på baggrund af vores levevis også kan begynde at se på, hvilke målsætninger vi kan sætte os. For eksempel kan vi jo tage det grønlandske proviant, hvor det vil vi meget gerne tage med. Så i forhold til, at det kan realiseres, det kan jeg høre, at I mener, det er realistisk. Ja, der er vilje til det, og også hvis der fra de relevante offentlige områder kan være med til at starte det. Endnu er der ret samme spørgsmål. Vi vil meget gerne være med til at tale om og snakke med om, at børn under deres opvækst, de har jo brug for mad og energi og proteiner og ernæring, og det er utrolig vigtigt, at de så også får det under deres opvækst, så det er det samme i folkeskolen. Man kan se alle vegne i butikkerne, at folkeskoleeleverne hurtigst muligt går hen og køber fast food, som det kaldes, altså hotdogs og du ved, som er nemme at indtage. Men vi er ikke blege for, at vi også kan begynde at kigge på, hvordan vi kan være med til at skabe også roligere omgivelser, fordi når børnene har fået godt med mad, så er de også mere rolige, så for at finde en løsning hertil, og tidligere har der kun været pålægning til deres frokost, som der tidligere har vist, at de faktisk bare bliver smidt ud. Så vi vil meget gerne være med og tale om, hvordan vi kan finde en løsning. Demokraterne har sagt, at har lige sagt, at det er at fratage forældrene deres ansvar i forhold til deres børn. Mener I det samme? Det er selvfølgelig forældrenes ansvar, at børnene får sund mad, og det er selvfølgelig også der er selvfølgelig også rigtig mange forældre, der ikke har mulighed for at være der for deres børn, fordi de måske har et dagjob, og dermed kan børnene måske ikke tage hurtigt hjem og lige tage en bid mad. Og der er også andre børn, der bor meget langt væk fra folkeskolen, og busser og vejnet, det er strengt nødvendigt, at der skal gøres noget. Der skal gøres mere ved det. Det er utrolig vigtigt, at vi går ind og arbejder med de områder. Det er vi åbne overfor. Hvordan vi kan tale videre omkring mad til folkeskoleelever, og hvilke ansvar, der skal placeres hvorhenne. Ja, det vi taler om her, det er jo, at børn, som er i folkeskolen, skal have gratis mad, og det sødt, kan I realisere det? Ja, selvfølgelig. Altså, forældrene har jo også en repræsentant i folkeskolerne. Og repræsentanten fra folkeskolen, der kan man lave en høring. Hvad er det for nogle ønsker, der er?
Men det er utrolig vigtigt, at man ikke fratager forældrene deres ansvar i forhold til deres børn, så derfor er det utrolig vigtigt, at der er en høring i forhold til forældrene. Hvad er det for nogle ønsker, der bliver ytret? Selvfølgelig, hvis det er således, at forholdene er således, så er der altså også nogle områder, vi skal have rettet op på. At det Suds kerneområde er for eksempel, hvis du kigger på at det Suds kerneområde, at der er et samarbejde i forhold til barnet. Hvis for eksempel barnet er 4 år, og allerede ved 4-årsalderen skal denne så forberedes i forhold til, at de skal starte i folkeskolen, og hvad er det for nogle fakta, de er nødt til at vide om, og hvad er det for nogle fakta, som forældrene også er nødt til at vide noget om. Ja, demokraterne. Ganske kort. Jeg mener, at problemerne er så vidtstrakte, at for eksempel de handicappede personer, som kører kørestol og rullestol, de ikke har mulighed for at komme indenfor i de offentlige bygninger. Vi har så mange områder, vi skal have løftet. Ja, tak. Det var så de første 45 minutter. Og første del af aftenens forløb. Om 10 minutter, så starter vi igen. Vi ses.